Jeg hedder Christian Ditlevsen, og jeg er 24 år gammel og i lærer som tækkemand. Det er Simon Holt, og jeg er 21, og jeg er lærer som tækkemand. Jeg synes, det er fedt, at man kan være udenfor altid. Så hvis man godt kan lide at være udenfor i alle slags vejr, så er det ret godt. Jamen, det var de der vintermorgene, hvor man står op og skal rykne, og så er det bare helt islandskab udenved. Det er også meget fedt. Ja. Man kommer også mange steder rundt som tækkemand, fordi det er sådan lidt mere spredt fag. Der er ikke så mange huse med store tag, så man kommer lidt mere rundt, end man måske gør, og det er ikke så mange store byggepladser, så man får set mange steder, man ellers ikke ville have set. Ja, og det der med, at der er ikke så meget lytte af maskiner og nej. Biler og sådan der, hvor vi er. Det er bare os selv. Det er måske ikke så Morten Kork, som man godt kunne forestille sig, men det er alligevel, altså det er lettere idyllisk. Og så synes jeg bare, det er fedt at mestre et sådan rigtig gammelt håndværk, som stadig ikke er sådan, altså blevet til montagearbejde. Det kan jeg godt lide. Jeg synes, det er ret fedt. Det hele, det er noget, man skaber med hænderne altid. Ja.